det ikke er helt tilfældigt, at vi har bedt Anker om at sige noget om Pontoppidans polyfoni. Fordi polyfoni, det er et begreb, som Anker Gemsø har beskæftiget sig med i mange år, og det var faktisk nok den, der har introduceret den sovjetiske litteraturforsker Mikhail Bakhtin, eller hvordan han udtales, det formodentlig, i Danmark, og har beskæftiget sig meget med litteratur ud fra netop et polyfoni-synspunkt. Ikke mindst i din disputats om Svend Åge Madsen. Men det her er vist nok, tager fejl, din debut i Pontoppidan land. Så værsgo, Anker. Det er første gang, jeg opholder mig i denne skole. Det er lidt sjovt. Min farfar, Axel Gemsø, var præst. Hans bror, Henrik Gemsø, var klassisk filolog og rektor for Randers Statsskole. Kort efter Pontoppidan. Jeg har en enkelt, jeg har flere, men jeg vil i hvert fald nødig undvære en enkelt transparent. Så jeg ved ikke, hvordan vi kan bære os ad med det, uden at ødelægge hele opstillingen her. Er der en anden, eller en ekstra? Nej, det er bare et spørgsmål om at frigøre. Det ser ikke let ud. Jeg vil jo nødig genere optagelsen af mig selv. Men måske vil en enkelt transparent gøre godt. Det så jeg øvrigt sind i vejen for den, men det kan måske rettes derovre. Der må kunne indstilles på det. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Der står der et eller andet. Det hjælper da lidt. Ja, men nu kan vi godt slukke forløbet. Lad os forenkle titlen til Pontoppidans polyfoni i nattevagt. Efter programmet at dømme bliver det måske det mest værkanalytiske indlæg her, men fortvivl ikke, det bliver også noget om europæeren Pontoppidan. Nattevagt er et højdepunkt i Pontoppidans polyfoni, som man kan sige er en anden måde at anskue hans tvedsyn og ironi. At i hvert fald tvedsyn og ironi er vigtigt, er jo ikke noget specielt nyt og kontroversielt. Og mange har skrevet indsigtsfuldt om kompleksiteten i Pontoppidans position, også i nattevagt. Blandt adskillige andre, Preben Korsholm tilbage i 74 i politik, og Claus P. Mortensen i hans bog, og der er jo mange andre. Alligevel er der en tendens til at lægge meget forskellige værdivægtninger i fortællingen. Preben Korsholm betragter udviklingen i Hellagers synspunkter som en ren forfaldshistorie, og Claus P. Mortensen hæfter sig jo stærkt ved den kritiske afsløring af den skumle private baggrund for sammes radikalitet. Omvendt anvender Morten Ting nattevagt som en af flere kilder til en positiv bestemmelse af Pontoppidans radikalisme. Det at bestemme Pontoppidans radikalisme, det synes jeg er en meget sympatisk og vigtigt forhævende, som jeg håber at høre mere om i aften. Så jeg bestrider på ingen måde interessen i at gøre sådan noget og har sympati med Tings forhævende. Mit spørgsmål er, om nattevagt kan bruges med rimelighed, som han gør det her. Og på en måde er hans synspunkter en form for indstødssten for nærværende opsætning.
Derimod ligger der et væsentligt slægtskab i min tilgang med Jørgen Holmgaards betragtninger, især over fortælleren og de fortalte i hans glimrende analyse af mimoser, altså det han holdt sidste år. Og tilsvarende, og som jo kom i K&K i 2006. Og tilsvarende kan jeg varmt tilslutte mig Flemming Beers understregning, netop under behandlingen af Nattevagt, i de små romaner, udgivelsen, at teksten, at forfatteren ikke er identisk med fortælleren, og at teksten, fortællingen i sig selv, i polyfonisk flerklang kan hæve sig over de måske modstridende synspunkter, den repræsenterer. Men man kan så sige, i forhold til førstnævnte, vil jeg mene, at Pontoppidan med Nattevagt udfolder så mange flere nye dimensioner af den raffinerede fortælleteknik, som han først udviklede, måske med mimoser, at der egentlig er tale om en anden form for menneskeskildring. Og i forhold til sidstnævnte, kan jeg håbe på at levere den første, skal vi sige, gennemførte analyse af en lille Pontoppidan-roman, som er baseret på den russiske litteraturforsker Mikhail Bakhtins teorier og metoder. Det var tilgang. Indgang. Under henvisning til Flemming Beers editionsfilologiske ekspertise i værkets tilblivelsesomstændigheder og forholdet mellem de forskellige udgaver, så skal jeg i al korthed nævne, at Nattevagt er skrevet mellem den 30. marts 1894, datoen for det politiske forlig mellem Højre og det moderate Venstre, og så værkets udgivelsesdato den 4. juni 1894, op til grundlovsdag, og vi har altså 113 års og 3 dages fødselsdag for Nattevagt. Nattevagt trækker på en række friske personlige erfaringer og rejseoplevelser. Mest nærliggende er det at oplyse, som det også gøres af Behrens, at Pontoppidan i 92 indgik sit andet ægteskab med en justitsrådsdatter, ligesom det er sådan en, der er tale om i Nattevagt. Parret opholdt sig på deres bryllupsrejse i Rom fra julen 1892 til slutningen af januar 1893, og det står på side 600 i Behrens udgave. Værket blev udgivet som en selvstændig bog i 4 kapitler. Den her. En lille roman. Og det blev revideret i 1899 og 1905. Og sidstnævnte version blev genoptrykt i 1912. Til den definitive udgave i Noveller og skitser 1-2. Den kongelige gæst og andre noveller og skitser genvælger Pontoppidan 1899-versionen. For mig ville den ideale version, og det er også den, jeg har lavet en slags kompositionsgennemgang ud fra, være en kombination af teksten fra 1899-1922, altså den her. Og så, grunden til det er, at denne tekst jo med nogle få strygninger i forhold til første udgaven, yder Jørgens personlighed langt mest retfærdighed. Og så originalens overskuelige inddeling i 4 kapitler. Som selvstændigt udgivet værk hører Nattevagt til Pontoppidans små romaner, men siden blev det jo udgivet i flere samlinger under betegnelsen novelle. For denne sidste genreklassificering taler det, at den er novelleagtigt koncentreret om en kort handling, domineret af en begivenhed, et vendepunkt. For romanværdigheden taler det, at værket i al sin novelleagtige koncentration formår at krydse alle slags eksistentielle og historiske brydninger. Skønt det er en historie om originalen Jørgen Hallager, altså en skæv eksistens, som jo er på tværs af tidsånden, så spejler den personlige krise i forholdet mellem sådan en radikal maler fra et ulykkesramt jysk lærerhjem, og så hans unge, højborgerlige kone Ursula Brandt, et socialt og politisk tideværv, der er ledsaget af en dybtgående æstetisk smagskæntring. En smagskæntring, der har konsekvenser for selve menneskebilledet. Genrebetegnelsen fortælling kan efter min opfattelse anvendes som en sådan mellemform mellem noveller og roman, og
ved jeg også, at Pontoppidan selv har været inde på. Endelig kan vi sige genremæssigt, at originalhistorier er der flere af i forfatterskabet, men Nattevagt adskiller sig markant fra f.eks. Isbjørnen i menneskelig fokus og fortællemåde. Handlingsgang. Handlingstiden strækker sig i de første 3 kapitler, og det er fra december 1889 til hen på foråret 1890. 4. kapitel foregår på en enkelt aften under Christian 9. guldbryllup i maj 1892. De 2 punkter er historisk signifikante, og de danner udgangspunkt for en elegant, direkte og indirekte tematisering af dansk historie fra 1885, da Estrup jo efter et attentatforsøg strammede sit diktatoriske greb og reagerede alene på provisoriske finanslove, indførte det for i hatte blå gendarmeri osv., fængslede oppositionens politikere for et godt ord osv., og så frem til ophævelsen af provisorierne med det ovennævnte politiske forlig i Nattevagts udgivelsesår 1994. Hellager hentyder til revolverattentatet, når han harcelerer over de røde socialister, der, citat, straks besvimer af moralsk hjertekvababbelse, når en forstyrret typograf skyder en knap af en ministers overfrakke. Det ene af skuddene ramte knappen den skibte side. Fortællertiden i 1894 er indirekte repræsenteret som det tolkningspunkt, der gør det muligt at forstå den folkelige opbakning bag det kongelige guldbryllup som, og jeg citerer igen, en slags forsmag på den store forsoningsfest, man i hjertet længtes efter. 1889, som jo var det meste af hovedhandlingen, det var året for dannelsen af Socialistisk Internationale, den største og længst levende internationale arbejderorganisation nogensinde. Den eksisterer jo i dag. Det var også året for den første store splittelse i den danske arbejderbevægelse. På Socialdemokratiets kongres i 1888 havde en vestegoppositionel gruppe skilt sig ud. I 89 udgav den bladet Arbejderen, hvor i Socialdemokratiet blev kritiseret for at have forladt et revolutionært standpunkt til fordel for et evolutionært. I 1890 blev 7 af de ledende oppositionsfolk ekskluderet, og det vagte meget opmærksomhed og fremkaldte internationale protester. Og de dannede så til gengæld det revolutionære socialistiske arbejderparti, som med 300-400 medlemmer eksisterede frem til 1893. Den historie er beskrevet i min og Gunnar Agers bog Arbejderkultur i Danmark fra 1870 til 1924. Ikke med i noter. Kulturpolitisk var 1889 også et vendepunkt. Det var året, hvor Brandes offentliggjorde afhandlingen Aristokratisk radikalisme i tilskueren, den første længere introduktion til Nietzsche. Og heri udstedte han jo en forældelseserklæring for den radikalisme, som han selv havde kæmpet for. Han hævdede med stor selvironi, at, citat fra Brandes, Nordens skønlitteratur nu vel længere har tæret på tanker, der blev fremsat og drøftet i det forrige årti. Det ser ud som om evnen til at undfange geniale idéer var taget af. Ja, som om modtageligheden for dem var ved at svinde. Man tumlede stadig med de samme lærdomme. Visse arvelighedsteorier, lidt darwinisme, lidt kvindeemancipation, lidt lykkemoral, lidt fritænkeri, lidt kultus af folket osv. I Nattevagt er scenen europæisk. Modsætningen mellem Rom og København gør det muligt at udsætte begge byer og kulturer for et afslørende udefra kommende blik. Den skandinaviske koloni i Rom fungerer som en satirisk miniature af ledende kredse og tendenser i det danske samfund. Nattevagt er en ætsende parodi på et helt århundredes danske Rom-rejselitteratur. Ja, og med ironisk selvfølgelighed er den selvfølgelig blevet et af hovedværkerne i den samme danske italienske rejselitteratur nu over 2 århundreder. Rom Italien er i Hellagers optik på den ene side den babyloniske skøge fra apokalypsen,
man kan sige, at i Rom og Italien er som offer for sit forførende romantiske selvbedrag dybt forarmet og fordømt blandt nationer og byer. På den anden side rummer Rom i form af et egentligt proletariat, og det er noget af et subproletariat, som han skildrer. Den eneste garanti for en fremtidig frihed, jeg citerer, sådanne pragtfyre, der igen kan give en smule tillid til fremtiden. Det er sådan nogen, der mangler at læse og er ret forhudlet. Herover forstår så Ursulas og Thorkild Drelins skønhedsberuste og drømmende blik på Rom, der svarer bedre til oplevelsen hos datidens gængse danske besøgende, og som tangeres i fortællerens egne beskrivelser, men forsynes med en umærkelig ironi. Og det er jo også det billede af Rom, som kommer i de berømte forsider til bogudgaven af Nattevagt. Rummet er desuden struktureret over en vertikal akse. Tårnet, altanet på de nygifte svensklejligheder, jeg ville meget, meget gerne have, at det var en henvisning til symbolismens tidsskrift. Tårnet, men jeg ved ikke rigtigt, om den holder. Der er altså nogle slemme datomæssige problemer. Men altså, det ville være godt, ikke også? Det er selvfølgelig også være skidt, de har opkaldt den efter og ikke efter, at det var der Johannes Jørgensen boede. Men altså, altanen er oppe og forener panorama og intimsfære. Og så er der samfundets kloakker, som Hellager opsøger, som er nede i den offentlige sfære. I København, der forener det kongelige guldbryllup oppe i eventyrbyen, det familieintime, og så det internationale, det brømler jo med royale. Mens jo vi har synsvinklen med den pjalteproletariske boheme, der svært skumlende holder en nattevagt nede i en kælderblæk verden. Og man kan jo sige, at det svarer til, at Ursula går ovenud af denne verden, og Jørgen Hellager går nedenud af denne verden. Ja. Endelig er der en skarp modsætning og interessant modsætning mellem de ydre rum og så de indre rum. Her kommer de indre rum jo frem, og de afbildes jo i drejningsmalerier. Det er jo billeder af indre rum. Det svarer til kontrasten mellem fortællerens nøgterne ydersyn og fortællerens indlevende indre syn, som jeg skal komme meget med ind på. Man kan sige, at rummet er lige så splittet som sindene, og man kan sige, at tiden er præget af krise og forvandling. Nattevagt viser en verden på tærsklen. Nattevagt er præget af det, som Bakhtin kalder tærskelens kronotop, eller krisens kronotop. Kronotop, det er en forening af tid og rum. Kronos betyder tid, topos betyder sted eller rum. Kronotop, det er den måde, som at når vi får beskrevet bestemte rum i litteraturen, så får vi en forestilling om bestemte slags tid. Det her, det er altså den slags tid, som vi kender fra karnevalet, fra Dostojevskij og fra modernismen. Det er en krisetid. Det er en krise, det er også, som vi kender fra Kierkegaard. Det er der, hvor der hele tiden kan ske et omslag, et radikalt forandring. Man kan sige, at værket er komponeret over disse hovedmodsætninger. Og nu skal jeg så lige vise den der. Dips. Ja, altså den er komponeret, kontrasten mellem Rom og København på den ene side, mellem oppe og nede, og så især mellem vidt forskellige indre verdener. Og i dem indgår der sociale modsætninger, kønsmæssige modsætninger og psykiske modsætninger. Du skal lidt længere op. Ja, kan man komme nærmere på, uden at lave ulykker? Det er et eller andet i vejen her. Kan det lade sig gøre? Altså, I kan se i første kapitel, indledningsscenen morgen efter brylluppet, Jørgen Hellagers verden. Thorkild Drelin, tilbagegreb til trekantens dannelse, Thorkilds møde med Ursula og Thorkilds fantastiske indfølge i Ursulas verden. Andet kapitel, Jørgens verden, hans herlige brev, hvor han beskriver den danske eller skandinaviske koloni i Rom og skælder ud over tiden. Ursulas verden mødes med faren og hendes fantastiske indre monolog. Jørgens verden i samfundskloakken, og så det første store sammenstød mellem de to verdener, mellem Jørgens og Ursulas verden. Tredje kapitel, sammenstødet i osteriet,
Hoskærs tale, Folehaves tale, og så Jørgens tale. 3 taler, 3 verdener. Mødet mellem Etatsråd Brandt og Thorkild Dreding, nyt sammenstød mellem Jørgen og Ursula. Og så kommer det meget spændende afsnit, som handler om Jørgens tolkning af Thorkilds billeder. Opgøret, efter det følger opgøret mellem Jørgen og Thorkild, som både er et opgør, som drejer sig om kunst, og som selvfølgelig også drejer sig om forholdet til Ursula. Og så følger det fatale opgør mellem Jørgen og Ursula, som ender med hendes død. 4. kapitel har vi så eventyrbyen. Først kontrasten mellem eventyrbyen, Europas kongelige, og så nattevagten nede i kælderbevatten med det revolutionære Arbejderparti og de fallerede med Ellerom. Og så Jørgen med familie og nabokoner og Jørgens indre og ydre monologer. Ja. Jeg kan jo godt lave en kopi. En slags her. Nu er jeg nået til min hovedsag, nemlig tankegang. I sin store afhandling, Ordet i romanen, som er skrevet omkring 1934-35, og en indirekte opgør med den stalinistiske ensretning, som omgav Bakhtin på alle sider. Beskriver Bakhtin romanen som et fænomen, der består af en mangfoldighed af stilarter, taleformer og stemmer. Bakhtin opregner de følgende kompositionelle og stilistiske enheder. Altså, jeg citerer fra Ordet i romanen, som er kommet i en glimrende dansk oversættelse i 2003. For det første, forfatterens direkte litterært kunstneriske narrativitet, står der i den danske oversættelse, altså det er hans fortælling, hans beretning i alle forskellige former. Altså for det første direkte forfatterord. For det andet, stilisering af forskellige former for dagligdagens mundtlige narrativitet. Altså, man efterligner den måde, som man taler på. For det tredje, stilisering af forskellige former for dagligdagens halvlitterære, semilitterære, skriftlige narrativitet, f.eks. breve, dagbøger. For det fjerde, forskellige former for autors litterære, men ikke kunstneriske tale. For eksempel moralske, filosofiske, videnskabelige ræsonnementer, bekendtgørelser osv. Og så endelig for det femte sprogniveau, eller stilniveau i romanen, heltenes, eller altså karakterens, hovedpersonernes stilistiske, individualiserede tale. Det væsentlige i det her, det er, at romanen er en mangfoldighed af vidt forskellige sociale sprog og individuelle stemmer. Og Bakhtin hævder, at i romanen er selv plottet handlingsgangen en, om jeg så må sige, måde at sætte en mangfoldighed af stemmer og synspunkter på verden op imod hinanden, over for hinanden. Om det talende menneske i romanen fremhæver Bakhtin ikke mindst, at vedkommende i reglen har en vis social signifikans, og at han altid i en eller anden grad er ideolog, det vil sige, at han repræsenterer, han har en mening om verden, om hvad er de afgørende værdier i verden, om de sidste afgørende spørgsmål i verden. Personernes tale gengives i prosalitteratur i fleksible og subtile former, som på ingen måde indskrænker sig til de 3 grammatiske kategorier direkte tale, indirekte tale og dækket direkte tale. En romankarakter har altid sin egen zone, sin indflydelsessfære, som påvirker den afgørende autorkontekst, og som går langt ud over, ofte meget langt ud over grænserne for heltens tildelte direkte ord. Og hvis man har svært ved at følge med i det her, så kan man læse min artikel, Bakhtins karakterer, i det her nummer, der hedder litterær karakterologi, og det er et fint ord, der betyder, at det er personbeskrivelsen. Bakhtins karakterer, som handler om Bakhtins teorier om, hvad menneskeskildringen i romanen betyder, og altså hans meget forskellige bud på, hvordan sådan noget kan foregå. Vi kan sige, at den beskrivelse, jeg er kommet med, romanen som mangfoldighed af sprog, passer godt på de fleste af Pontoppidans værker, og vældig godt på Nattevagt.
Pontoppidan er eminent til at fange og bruge forskellige stilarter og tonaliteter og forskellige halvlitterære genrer. Vi kan jo tænke på Jørgens herligt sarkastiske romerbrev, og vi kan tænke på de mundtlige talegenrer, lige fra advokat højesteretssagfører Hoskærs svulstige tale til intime dialoger mellem Ursula og Thorkild Drehlen. Vi kan sige, at stumper af faktiske ytringer fra perioden indgår som materiale i værket. Et interessant og komplekst eksempel kan man finde i Hellagers bemærkninger. Hellager siger, de bliver mig mere og mere modbydelige, den slags Per-19-gryn, som går og vil revolutionere en detail. Filistersjæle, der i grunden er rigtig velfornøjet med tilværelsen, men har en eller anden lille oppositionel kæphest at ride på, enten det nu er arbejdersag, eller kvindefrigørelse, eller republik, eller sådan noget vås. Udtalelsen alluderer til Georg Brandes før citerede samtidige passage fra aristokratisk radikalisme, der har serveret over netop den fortsatte tumlen ved for længst skambredende kæpheste som lidt kvindeemancipation, lidt lykkemoral, lidt fritænkeri, lidt kultus af folket osv. Allusionens funktion er kompleks, fordi Hellager på den ene side igen og igen positioneres eller ligefrem fremhæver sig selv som dumstædig repræsentant for en forældet radikalisme med rødder i 1870'erne og 1880'erne. På den anden side så ekkoer hans tale af Nietzsches og Brandes hypermoderne opgør med det samme, med samme kompleks, med samme ideologiske kompleks, til fordel for en altomfattende omvurdering af alle værdier. Og originalen Hellager kan vel siges, og jeg citerer fra Brandes Nietzsche-essay, han kan vel siges i særhed, i selvstændighed, i trods, i adelsvenlig enerådighed, citat slut, at slægte på Nietzsche. På helt tilsvarende måde inddrages en betydelig mængde af Pontoppidans egne offentlige ytringer. Flere slående eksempler er jo fremlagt på Pontoppidan-selskabets hjemmeside op til denne konference. Altså, disse offentlige ytringer indgår på helt tilsvarende måde som materiale i fremstillingen. Og med lige så raffinerede omfunktioneringer. Det skal jeg sådan komme lidt ind på et par også af det. Okay, alt dette er som nævnt gængsus Pontoppidan, men meget koncentreret i nattevagt. Men med nattevagt får personskildringen nogle nye dimensioner, og de svarer til de særlige træk i menneskeskildringen, som Bakhtin fremhæver i sin banebrydende bog om Dostojevskij. 1965-udgaven, den kom oprindeligt i 29, men altså 65, så her har vi den gode svenske oversættelse, den er ikke oversat til dansk. Og jeg oversætter fra den bog følgende til dansk. Det er altså Bakhtin, der siger noget om personskildringen hos Dostojevskij. Helten interesserer ikke Dostojevskij som et fænomen i virkeligheden, udrustet med bestemte og faste socialtypiske og individuelle karakterologiske kendetegn, altså en type, vi kan genkende og identificere. Ikke som en bestemt gestalt opbygget af entydige og objektive træk, som tilsammen besvarer spørgsmålet, hvem er han? Nej, helten interesserer Dostojevskij som et særligt syn på verden og på sig selv. Det er understreget eller kursiveret. Et særligt syn på verden og på sig selv, som menneskets tolkende og vurderende position i forhold til sig selv og den omgivende virkelighed. For Dostojevskij er det afgørende i et opgør med alle objektiverende bestemmelser af mennesket, at lade helten stå som åben, ufuldendt, ubestemt. Det gøres ved at overlade det sidste ord til helten og lade selvbevidstheden være den kunstneriske dominant. Det er det afgørende hos Bakhtin. Selvbevidstheden er den kunstneriske dominant i skildringen hos Dostojevskij. Og jeg citerer så igen Bakhtin. Han fremstiller ikke en karakter, en type eller et temperament. Han giver slet ikke noget objektiveret billede af helten, men netop heltens ord om sig selv og sin verden. Det er altså helten i subjektposition, som jeg bemærker i min artikel om Bakhtins karakter. Det
Pontoppidan ikke blot konfronterer socialt og ideologisk signifikante typer, men interesserer sig for hovedpersonernes tolkende og vurderende syn på verden og sig selv. Udover som mere eller mindre fastlåste karakterer, og det er de jo, så opfatter og gestalter han dem som personligheder, som sammensatte mennesker i udvikling. Gennem en virtuos brug af fortalt indre monolog, det er et begreb, jeg har fra Doyle Cohns bog, som også er blandt andre er inspireret af Bakhtin, som hedder Transparent Minds, Narrative Modes for Presenting Consciousness. Altså gennemsigtige sind, fortællemåder til at vise bevidsthed. Men altså, hun taler om fortalt indre monolog, og det er den der raffinerede brug af begge direkte tale især, hvor man kan fortælle sig ind i en persons indre verden. En anden metode, det er den citerede indre dialog, og det kender vi jo fra de rabiate eksempler fra slutkapitlet i Ulysses, Penelope, hvor Molly Bloom rabler løs, hvor man altså ligesom får en direkte gengivet tankestrøm. Det er der også andre, der har gjort. Okay. Mest bruger Pontoppidan fortalt indre dialog, indre monolog, hvor man gennem det trænger fortællingen ind i hver karakter indre verden. Ofte skifter synsvinklen ret, og lige så ofte tager fortællerstemmen umærkeligt farve af den nærmest involverede person. Fortællerstemmen manøvrerer subtilt mellem karakterzoner med Bakhtins begreb overfor. Det modsvares stilistisk af et bredt spektrum af yderst forskellige artede tonaliteter. Altså, der er Jørgens kynisk-satiriske skældsordslyrik, eller man kan sige antilyrik. Der er Ursulas romantiske guldalderdiktion, og der er Thorkilds følsomt moderne symbolisme, også i den måde, han taler på. De involverede hovedpersoner karakteriseres, og det gør Hoskær og Folehave også som bipersoner ved deres sociodialekter og deres idiolekter. Sociolekter og idiolekter. Altså den måde, deres tale socialt er bestemt på, og den måde, den er individuelt bestemt på af deres temperament. Hertil lægger fortælleren en diskret dosis, ofte meget vanskeligt bestemmelig, af noget midt imellem på den ene side ironisk distance og på den anden side dyb empati, altså dyb indlevelse. Men der er mere i det. I åbningsscenen præsenteres Jørgen Helliger udefra morgenen efter hans bryllup med Ursula. Hans første ord er imidlertid et skældsord, der som et ydre tegn er symptom for meget sammensatte og problematiske følelser. Vi ryger ind i et kompliceret indre med det samme. Kæltring, mumlede Jørgen Helliger regelmæssigt, når han kom til at tænke på sin svigerfar, og samtidig krusedes hans læbe af et triumferende smil. I det følgende kontrasteres fortællerens beskrivelse af vielsen humoristisk med Jørgens oplevelse af den som en skrækkelig skærsild. Det er i det hele taget en fabelagtig indledningssekvens. Man kan sige, at alle modsætninger bliver præsenteret på de første 2 sider. En tilsvarende effektfuld kontrast er der mellem Ursulas oplevelse af udsigten fra tårnet, altså fra taglejligheden, som et drømmeagtigt skønhedssyn, og fortællerens ord er helt farvet af hendes karakterzone, og så ægtemandens, hvor hun ser et 1000-tindigt tempel, og i et drømmesyn kan Jørgen strække sig til at indrømme, at, jeg citerer, det er et panorama, der siger fra 2. Se den kuppel derhenne, det må jo være Sankt Peter, Guds død, hvor den svulmer. Ja, det er jo en ret kontant, kropslig, erotisk billedvændelse, og jo også morgen efter brylluppet, ikke også? Og en grotesk degradering af et hovedsymbol på katolicismen. Mens Jørgen foreløbig virker monomant optaget af sin egen verden, og helt immun over for Ursulas, så er der altså et meget større forståelse mellem hende og så den unge væler ved Thorkild. De har været sammen månedsvis i Rom, mens Jørgen er dumpet ind dagen før brylluppet. De har beslægtede dannelsesforudsætninger,
De har begge råd i overklassen, henholdsvis landadelen og det højeste københavnske borgerskab. Og de har jo begge to forsøgt sig med et brud med deres miljø. Ja. Forhistorien, kærlighedstrækkanten mellem Ursula og de to kunstnere, som kun er Thorkild bevidst, indføres vi igennem Thorkilds lange rapporterende indre monolog. Man kan sige, mens Jørgen taler uafbrudt, så er Thorkild en tilbageholdende mand, som ikke siger så meget, så derfor får vi meget mere indre referat af ham. Mens Jørgen stadig er det ydre og det indre hele tiden blandet, det ydre ord og det indre ord blandet. Nå. Efter den her lange indre monolog følger en dialog med Ursula. De taler godt sammen. Indlevelsen er gensidig. Ursula begriber før nogen anden og lader forstå med et fast medvidende blik, at Thorkilds kunst har skiftet retning i Rom. Hun har luret den der ændring i hans smag. Ja, at han er blevet forløst som kunstner. Men hendes empati, altså hendes indlevelse, er også styret af hendes eget passionerede projekt, nemlig med Jørgen. Det forstår Thorkild. Citat. Han forstod hende pludselig helt. Hun havde med sine ord, sit blik, sine kinders blusen bortvejet det sidste tågeslør, der havde tilhyllet hendes indre liv. Hendes sjæl stod nøgen for hans tanke i hele sin stolte, sværmeriske skønhed. Dette var altså hendes lønlige håb. Dette var den drøm, som kærligheden havde indlæst hende, og som havde givet hende dette unge, sarte kvindeblod, helt vidunderlige mod til at trodse hele verdensdom. Hun drømte om at blive Jørgens forløsende engel, hans Beatrice, hans Laura. Altså det, som Beatrice var for Dante, og Laura var for Petrarca. Forståelsen bekræftes på en for Thorkild Grimm måde, da den intime scene afbrydes ved Jørgens støjende ankomst og Ursulas oversvømmende velkomst. Thorkild indlever sig, men på sine egne præmisser, og han erkender næppe den kontente kropslighed i hans egen fascination, der kun kommer til udtryk indirekte som sublimeret følelse. Citat. Hendes sjæl stod nøgen for hans tanke i hele sin stolte, sværmeriske skønhed. Det er afslørende. Et dybt indblik i Ursulas egen indre verden får vi så i anden kapitel, umiddelbart efter Jørgens karske brev, hvor han gør grueligt grin med kunststyrelsen i Rom. Jørgen er endelig gået ud i den evige stad med sit malerudstyr, og hun forventer sig intet mindre end kunstnerisk gennembrud. I sine dagdrømme afbrydes hun af faren, der inviterer de unge med på et fælles nordisk forårstur til haverne ved Pontevolle. I det han udtrykker sin bekymring for hendes velbefindende, og da hun er gået, genoptager hun drømmerierne og følger sig her. Mens hun i det svindende dagskære med mekanisk regelmæssighed trak nålen op og ned gennem sit stramaj, syslede hendes travle, stundesløse tanke, nu hist, nu her, ligesom en lille fugl, der hopper fra gren til gren i det træ, hvor den har bygget rede. I den bemærkelsesværdige, rapporterede indre monolog er rytmen sat af håndarbejdet. Og den basale billeddannelse er fuglen ved reden. Ind i hendes tanker flettes fragmenter af farens ord, hans forbløffelse over, at Jørgen kunne tænkes at male i Rom, og hans bekymring over hendes forknyttede udseende. Man kan godt se, at der er noget galt. Og så alt det der flettes ind, og så hendes egne reaktioner på dem. Den rapporterede monolog kulminerer i en direkte citeret indre monolog igennem Doyle Coates begreber. Og det er en henvendelse direkte til Jørgen Hellager. Du min stærke, vilde ørn, hvor mægtig, hvor stolt din flugt vil blive, når du ret får luft under dine vinger. Hvor højt vil du ikke stige over alle de små nette gærdesmutter og gråsbåger derhjemme, der pænt holder sig til hustagen og de gule mødringer. Blot du der ikke helt vil glemme mig deroppe i æteren, men tænker lidt på din lille gåsemor, der sidder her i reden og længes og ikke kan følge dig. Jeg kan sige, ligesom Pontoppidan i Jørgens tirader mod tidens uselhed, sammen med for eksempel brokker af Brandes indfletter fragmenter af sine egne publicistiske ytringer, så genbruger han her sine egne offentlige fiktive ord. Passagen har jo ord og billeder fælles med ørneflugt,
som offentliggøres samme år. Jeg mener, den er offentliggjort på det tidspunkt. Den er i hvert fald nærværende her. Ganske som det sker i Jørgens tilfælde, så får ordene her en anden drejning end i Ørneflugt. Gåsemor identificerer det drømmende subjekt yderligere med det eventyrlige, og det eventyrlige ligger der jo i Ørneflugt. Vi ved jo, at Ørneflugt er en omskrivning af, en parodisk omskrivning af H.C. Andersens Den grimme ælling. Men altså, så det eventyrlige ligger i Ørneflugt. Men det eventyrlige bliver yderligere understreget her ved allusionen til via gåsemor til Charles Perrault i en af de berømteste eventyrsamlinger nogensinde, nemlig Charles Perraults Gåsemors eventyr, Le Conte de la Mer Loire fra 1697. Passagen rummer en raffineret, selvironisk intertekstualitet. I og med billeddannelsen udspring i en ung, forelsket kvindes romantiske illusioner om hendes mands kunstneriske geni, så har Pontoppidan givet det en anden drejning. Man kan sige, at han har som den første selv rettet et kritisk lys mod den tendens til romantisk overmenneskelig genidyrkelse, som flere ideologikritikere, blandt andet herværende, og i dette tilfælde med rette, mener jeg, har beskyldt metaforikken i Ørneflugt for at implicere. Og det er jo interessant. Den første ideologikritiker af Ørneflugt, det er Pontoppidan i Nattevagt. Over flere sider ruller Ursulas forventningsfulde soliloquie hendes spændte indre dialog med faderen, manden og den spøgefuldt og eventyrligt personificerede måne. Og så chokket, da Jørgen brutalt skuffer hendes forventninger, såvel forventningerne om et kunstnerisk kursskifte, som altså om en romantisk aften sammen med de øvrige skandinaver. Begge de skuffelser på en gang er for meget for hende og udløser hendes første sammenbrud. Mens forholdet mellem Thorkild og Ursula er empatisk, men skævt og med uerkendte momenter, så råder der på det nærmeste en tilstand af ikke-kommunikation mellem ægtefællerne, på trods af deres dybe forelskelse i hinanden og erotiske betalelser af hinanden. Fra første scene morgen efter brylluppet kan man sige, at vi ser den afgrundsdybe forskel mellem deres reaktioner og den kontrast i sprog og værdier, der præger såvel deres tænkte som deres formulerede verdener. De er begge monomane med hvert deres projekt med hinanden. Men samtidig er det efter deres bedste overbevisning projektet altså baseret på en dyb indlevelse i den anden. Ursula har korrekt forstået, at Jørgen har behov for at blive forløst fra sin traumatiske, menneskelige og kunstneriske forkrampethed. Men hendes forsøg er en lammende række af nederlag. Dels har hun undervurderet modstanden, kan man sige. Dels trykker hun med sit entydige alternativ på nogle forkerte knapper. Jørgen på sin side har ret i, at hun vil have godt af at løsne bindingerne til faderen og hans Biedermeier bornerede guldalderverden. Men med sin brutale, ufølsomme behandling af hende fremmer han ikke hendes frigørelse, men kræver i praksis en blind, ubetinget underkastelse. Og det meste af tiden mener han sig alligevel trods alle tegn på det modsatte godt på vej. Således reagerer han, da Ursula provokerer ham under deres første store oprør, så genfølg nuancerne inde i Jørgen. Stille, sagde han til sig selv. Han havde gjort sig det løfte at være tålmodig over for Ursula. Han forstod godt, hvor hård en kamp hun måtte stride i denne tid, da hendes kuldskære sjæl var ved at vågne til selvbevidsthed under sine tunge drømmedyner. Han ville for ansigt ikke skræmme hende. Hun skulle have tid og ro til at hærde sig i den nye dags morgenluft. Han sagde blot og i den roligste tone: Du skulle lukke døren og ikke stå der i kulden, Ursula. Du forkøler dig bestemt. Nu er vi som læsere ved at være klar over, at vi skal være yderst mistænksomme, når vi møder ordet forstår. Ordet forstod. Jørgen forstår, at hun kæmper en kamp. Men han forstår ikke det skummelt blandet i sine egne motiver. Vi læsere mødte jo denne blanding i den allerførste præsentation af ham, og den resulterer jo i et uigennemskueligt og destruktivt
sammenråd af et krav om frigørelse og et om underkastelse. Men vi begriber heller ikke, at hendes vigtigste kamp, den kamp hun ikke kan holde til at tabe, er kampen for hans frigørelse. Ligeledes fejlfortolker han også siden den indre kamp, der foregår i hende. Nu citerer jeg igen Jørgen. Hun var åbenbart nu kommet til det kritiske punkt. Snart var kampen udspridt, og hun ville blive stærk og fri. Citat slut. Indresynet gennem spillet mellem ydre og indre dia og monologer er en afgørende forudsætning for at fremstille hele denne kompleksitet. Herunder billedet af selv den forkrampede, selvcentrerede originaltype, som Jørgen jo er, som en personlighed, der i al magt søger at indleve sig i en andens indre verden. Et andet hovedeksempel er Jørgens tolkende perception og efterfølgende reaktion på Thorkilds nye malerier. Den sidelange beskrivelse af billederne, som helt klart er tilskrevet Jørgen. Jørgen han satte sig godt til rette og kiggede på billederne, for at se billederne godt igennem. Den sidelange beskrivelse viser, at Jørgen forstår billederne indtrængende. Han forstår dem umiddelbart bedre, end han forstår eller vil forstå Ursula. Han forstår dem helt. Han medoplever deres kunstneriske intention. Og ikke mindst kan han levende sætte sig ind i hovedstykket, et maleri, et symbolistisk maleri af Agnete og havmanden, hvor havmanden trofast og fortrøstningsfuldt venter på den Agnete, der aldrig kommer tilbage. Det er ikke så underligt, at han godt kan forstå det. For det er jo rivalens symbolistiske tolkning af Jørgens eget forhold til Ursula. Så meget mere logisk og så meget mere slående er hans påfølgende videnskabelige afvisning. Kunstnerisk kan han, når nu han flytter sig fra den der receptive modus, så kan han kun tænke en beskæftigelse med menneskets indre verden som identisk med et tilbagefald til den mest løgnagtige romantik. Og personligt kommer det selvfølgelig for tæt på. Det er personligt virkelig for nærgående. På samme måde kan man sige personligt, Thorkilds retningsskifte kan han kun opfatte som opportunismen, og hvad mere er som et personligt forræderi i forhold til ham. Og Ursulas sympati for samme skifte, som han har fornemmet, kan han kun se som en desertering til faderens og rivalens verden. Man kan sige, at desertering er et vigtigt begreb her, ligesom det er i for eksempel I.B. Jacobsens Lyde. Men fremstillingen viser, at voldsomheden i opgøret, og det opgør, det er det mest overgivede, vi oplever fra den altid overdrivende, den altid hyperbolske Jørgen, at den voldsomhed skyldes hans egen eksistentielle forståelse og æstetiske fascination af den nye kunstretning. I det eminente slutkapitel viser det sig, at den monomane maler aldeles ikke er blevet færdig med denne indre dialog. Ganske vist har han jo med selvmorderisk stædighed holdt fast ved en forældet malerskole, og socialt er han gået effektivt i hundene, mens eleven Thorkild Grelin har fået stor succes med et symbolistisk maleri af Ursulas gravsted. Billedbeskrivelse spiller elegant på den østrigske maler Arnold Böcklins verdensberømte billede Totenlinsen, som han lavede en række forskellige versioner fra 1880 til 86, uden at det altså er helt identisk med det. Under forstærket ikke-kommunikation med de umiddelbare omgivelser fortsætter Jørgen en indre debat med de positioner og impulser, han mødte i Rom. Også med de mest forstokkede politiske og sociale fordomme, som han da afviste med rasende veltalenhed. Han giver i sine ordrige enetaler til sin uforstående kone Nalle og til den brændende barnepige Madame Hansen, hende der skal holde gælden flydende. I forhold til dem giver han sine værste modstandere ret. Idealisterne, for eksempel den dybt foragtede Folehave, Jellerup, giver han ret i, at de værste problemer ikke så meget er samfundets skyld. Citat. Det er os selv. Det er mennesket, som der er gået lyrik i, og det vil sige det samme som når der går svamp i et hus. Billedet af den rådne bygning er det samme billede, som man brugte over for Ursula, og som fortælleren diskret indtog under beskrivelsen af den skandinaviske kolonis samlingssted i
Diokletians baden. Men altså, dette billede af det rådne hus, der skal rives ned, er overført til mennesket som en art skyldbevidsthed om selve kulturarven som arvesøgt. Eller man kan sige, at det er en overgang til det, som Ibsen sagde, at han nøjes ikke med at lægge torpedo under samfundet og konventionerne, men han lagde en torpedo under arken. Under der var noget galt med menneskets ontologiske beskaffenhed. Ja. Videre giver han den særligt afskyede tykke højesteretsaffører Hoskær ret i, at kroppens velbefindende har fyldt for meget i bevidstheden. Med lægevidenskabens fantastiske fremskridt, så kan stadig flere kropslige lidelser kureres. Og citat, men den kroniske sjæleforkølelse tiden lider af, den tåresnue og hjertesukskolik, som tærer på menneskene, den er der endnu ingen, der har opfundet en svedekur for. Eller en overladning, siger han så også, det er lidt. Man kan sige, at det er i al sin gruopvækkende brug af kropsallegorien, ikke også? Som også minder om den måde, som Hoskær gjorde det på, så er det en antipositivistisk indrømmelse til betydningen af det psykiske og det eksistentielle. Men den vigtigste indrømmelse er ubevidst og fremgår indirekte af den måske mest raffinerede tankegengivelse i Nattevagt, og det vil sige ikke så lidt. På vej hjem fra kælderbeværtningen i selskab med sin alt andet billedskønne gamle proletariske flamme og nye kone Nalle, rystes han ved synet af et smukt ung forelsket par, hvor den unge kvinde kærligt læner kinden mod den elskedes skulder. Citat. Sådan plejede også Ursula at stå, når hun betragtede noget smukt. Ursula, som nu sov den evige søvn dernede mellem rækker af hvide marmorsten, sludder, så for 2 år siden blev begravet på kirkegården i Rom, og nu rådnet op i en kiste til 275 franc. Altså, det er den citat, som nu sov den evige søvn dernede mellem rækker af hvide marmorsten. Det er jo altså et citat fra beskrivelsen af Thorkild Drelings billede af Ursulas gravplads. Her har vi modstridende stemmer og toneskift, så det vil noget. Efter Ursulas død er Jørgen nu begyndt at se noget værdifuldt i hendes forhold til skønhed. Hvad mere er, han kan ikke lade være med for sit indre blik at se hendes gravsted i sin rivals og sin frafaldende elevs forhatte nyromantiske optik. Selvom hans forsvarsmekanismer hurtigt kan affærdige det som sludder og levere et demonstrativt usentimentalt modbillede. Jørgen Hellager er altså mere end en objektiveret type, en fastlåst original. Fordi vi kommer ind i alt det modstridende, der foregår i ham, fremstår han ikke mindre end de andre hovedpersoner som et søgende subjekt, en personlighed i krise og udvikling. Næste sidste afsnit. Rundgang. Det foregående fokus på gestaltningen af hovedpersonernes indre verden skal ikke spærre lidt udsyn til fortællingens tematiske bredde, som der er meget, jeg må springe over og ikke kan komme ind på. Vi kan tale om en sammenflatning af 3 tematiske hovedfelter, og jeg er ikke spor skamfuld ved at indrømme, at det minder meget om den inddeling, som Preben Korsholm lavede i sin oldgamle artikel, Politik, et socialt, et psykisk eksistentielt og et æstetisk eller metaæstetisk eller kunstnerisk. Nattevagt rummer i al korthed en sammenfatning af den historiske udvikling i Danmark mellem 1885 og 1894, allerede nævnt, der efter mit kendskab er uovertruffen i dansk litteratur. Det bitre konfrontationsklima omkring provisoriekampen, som jo altså er det direkte emne for meget af hans forfatterskab, for især novellesamlingen Skyer fra 1890, er her i Nattevagt en ellestedsnærværende baggrund, som også er impliceret i den hadefulde antagonisme mellem provinstjenestemanden Jørgens far, som bliver ramt af en skandalesag, Jørgen som kunstnerpoæme, og så etatsråd Brandt og de øvrige repræsentanter for det københavnske højborgerskab. Videre hører vi ret meget om arbejderbevægelsen, og det er også et af de værker, hvor vi først hører så meget om arbejderbevægelsen.
detaljer, så får vi indtryk både af den politiske udvikling, altså den nævnte splittelse i Socialdemokratiet omkring 1889, om de mange strejker, der rent faktisk fandt sted i slutningen af 1880'erne og begyndelsen af 1890'erne. Vi får også gennem Jørgens tale et virkeligt indtryk af det mægtige organisationsarbejde, med hans egne ord, som netop fandt sted i disse år. Og det var højdepunktet i, altså kernepunktet i, hvor den danske befolkning blev fagforeningsorganiseret. Det skete lige præcis på det her tidspunkt. Det organisationsarbejde, som for Danmarks vedkommende meget snart skulle resultere i den i særklasse højeste faglige organisationsgrad i verden. Endelig er der anarkisterne. De spiller også en væsentlig dobbeltrolle her i den, som skræmmebillede for de borgerlige, eller for Jørgen, som udtryk for en principielt beundringsværdig vilje til brud med den borgerlige orden. Vi hører ikke bare om anarkistiske attentater i Paris og Rom, men når der i det sidste kapitel blandt de royale guldbryllupsgæster særligt bides mærke i, citat, kongeparets svigersøn, københavnernes yndling, den hvide zar, selvherskeren over alle russere, så fremhæves jo tidsalderens skarpeste modsætning mellem et stokkonservativt diktatur og en omfattende bevægelse, dels af anarkister som Piotr Kropotkin, og altså også en omfattende terroristbevægelse. På dette felt profilerer fremstillingen oftest Jørgen Hallagers stillingtagen i et positivt lys. Det samme kan man sige om hans bittert disillusionerede erkendelse af bevægelsens udmattelse og aktuelle svaghed. I hvert fald i en dansk sammenhæng og under en vis synsvinkel. Billedet overdetermineres af et ironisk modlys, der hænger Jørgen ud som en anakronistisk forkæmper for forældede idéer. Men det er ikke det sidste ord. Jørgens forsvar for vor tids videnskabelige eller tekniske opdagelser, det citat, og for citat igen, rejsningen af de store sociale spørgsmål, vor tids politiske agitation, arbejderhærens mægtige sammenslutning. Det er jo en uhørt velformuleret bekendelse til moderniteten. Det foregriber sider af Lykke-Per, og det foregriber i allerhøjeste grad Johannes V. Jensens, i lige grad Johannes V. Jensens og Martin Andersen Nexøs forskellige, men altså på en vis måde parallelle markeringer, modernitetsmarkeringer af tilslutningen til det moderne. Ligeledes kan Jørgens afsluttende fremhævelse af de indres betydning ses som andet end faneflugt, nemlig som en foregribelse af de kommende store udviklinger inden for psykoanalysen og eksistensfilosofien. Det politisk-sociale er i nattevagt og endnu mere slående og komplekst end i f.eks. Skyer sammenflettet med det intime følelsesliv. Og det er selvfølgelig det afgørende. Således sammenblander Jørgen, som det allerede er fremgået, ubevidst sin rolle som social hævner med sit projekt for frigørelse af Ursula og med sin kærlighed til hende. Jørgen og Ursulas forhold sætter alle mulige modsætninger i spil. Det er en mesalliance mellem det højeste borgerskab og det lavere mellem, man kan sige, von Toppedan elskede det slags mesalliancer. Det forjættede land, der han skrevet en mesalliance til den anden side, baseret på sit første ægteskab. Og det her er jo selvfølgelig baseret på en skrækvision af, hvordan det kunne gå hans andet ægteskab. Sådan kom det ikke til at gå. Men altså, en mesalliance mellem det højeste borgerskab og det lavere mellemlag, mellem tradition og rebellion, mellem brutal maskulinitet og oversensibel kvindelighed. Derfor fører viljen til indlevelse oftest til fatale misforståelser i relationerne mellem Ursula og Jørgen, og også mellem Thorkild og Jørgen. Og man kan især sige, at ægtefællernes kærlighedsbårne engagement synes bare at forstærke monomanien i deres projekter med hinanden. Jo mere de elsker hinanden, jo mere monomane bliver de i deres planer med hinanden. Misvisningerne er noget mindre i relationen mellem klassefællerne Thorkild og Ursula. I modsætning mellem Jørgen og Ursula, der indgår der også sadistiske og masochistiske træk. Ursula tiltrækkes jo af Jørgens brutale venlighed og også af hans kyniske afvisende person. En tilsvarende modsætning er der i, at den frihedselskende oprører Jørgen
forlanger blind underkastelse af sine nærmeste. Ursula udveksles i en meget ubehagelig scene som undersåt mellem faderen og ægtemanden. Begge hendes sammenbrud er masochistisk præget. I det andet sammenbrud dør hun, så Preben Korsholm meget rigtigt formulerer det, jeg citerer Korsholm, i noget, der mest af alt minder om en masochistisk orgasme. Jeg citerer fra Nattevagt. Ja, jeg kommer, næsten jublede hun ud, i det hun løsnede og bortkastede også til skildpaddekammen fra sit hår, så dette faldt i mørke, blanke bølger ned over hendes hvide dragt, og så fortsætter den en halv side mere. Som det sociale og det psykiske flyder ind over hinanden, er det æstetiske hele tiden et pågående moment. Nattevagt er en reflekteret skildring af kampoffentligheden. Dels fordi kunst og politik stadig er to sider af samme sag i Jørgens kunstforståelse, der jo er stærkt præget af provisorietidens politisering af alle aspekter af tilværelsen. En tilsvarende nær forbindelse er der mellem kunst og psyke. Man kan sige, dels er trofastheden over for en kunstretning for Jørgen kriteriet på personlig integritet og hæderlighed, og dels udgør menneskets indre univers den distinktive forskel mellem de to skoler. I det vægten på i det indre univers afvises som skadelig romantik af den første retning og sættes i centrum i den anden. Nattevagt rummer flere modstridende, men lige vigtige tolkninger og vurderinger af den omhandlede kunstneriske omvægtning. Den første og mest synlige holdning til denne omvæltning er den grove satire og opportunistiske fremfaldende, som den latterlige sælmand, Rachmann altså, nyromantiske fortidsstyrker som Folehave, Gierlerup, som Pontoppidan fik den onde skæbne at dele Nobelpris med, og hele den kunsthåndværksmæssige, under en vis synsvinkel kommercielle side af sagen, der lå i 90'ernes symbolisme. Det var jo begyndelsen på Danish design, som vi ved ikke også skønlighederne og så videre. Her blomstrer Jørgens skældsords retorik med en frodighed, som man uundgåeligt må tro, at Henrik Pontoppidan virkelig har nyt at skrive, som Krogadal sagde meget rigtigt i den situation. Og han har også nyt at kunne være så grov og så dække sig ind bag den skøre maler. En ganske anden tilgang er en ganske nøgtern og analytisk skarp historisk redegørelse for, hvorledes en større strømningskæntring og smagsændring finder sted. Fortællingen Nattevagt kunne anvendes til litteraturhistorisk anskuelses undervisning og kunsthistorisk med. Men den tredje og vigtigste synsvinkel, altså skæld ud, give en nøgtern redegørelse, den tredje og vigtigste, det er fortællingens indtrængende forståelse for de kunstneriske kvaliteter og eksistentielle perspektiver i den nye retning. I samme sammenhæng demonstrerer fortællingen, hvordan alle de vigtige aspekter af den nye æstetiske sensibilitet sætter sig igennem, selv hos de mest hårdnakkede modstandere, og selvom de ikke offentligt ville drømme om at indrømme det. Men selv Jørgen ender jo i sine monomane udladninger til de uforstående og åbent vrangvillige tilhører at indrømme ganske meget, og at følge tidsånden langt på vej i overgangen fra tro på ydre frigørelse til vægt på indre emancipation. I synsvinkel og toneskiftene mellem Jørgen og Ursula, Jørgen og Thorkild, og endnu mere Jørgens fabelagtige indre ryg mellem optikker og retorikker, ligger derfor hele tiden også en raffineret metaæstetisk problematik. Så kommer udgang, sidste afsnit. Jeg vender nu tilbage til Bakhtins teorier om Dostojevskijs polyfoni. Men forinden er nogle få ord om Pontoppidans forhold til russisk litteratur på plads. Så nu får vi altså også evalueret Pontoppidan for øvrigt. Ifølge det allerede nævnte værk, Fjord Jensens Turgenev i dansk åndsliv, studier i dansk romankunst 1870 til 1900 og 1961, var Pontoppidan særdeles inspireret af russisk litteratur, som han langt foretrak frem for den franske inspiration. Han bidrog også til reaktionen mod den første russiske litteraturinspiration, nemlig Turgenev-linjen. Han var
han var ligesom en led i den nye bølge af interesse for russisk litteratur, der brød igennem sidst i 1880'erne. Igen var Brandes med til at udløse den fornyede interesse med bogen Indtryk fra Rusland 1888, som også har spillet en rolle sammen med radikalismeforedraget fra 89. Samtidig med den der nye introduktion af russisk litteratur, som Brandes laver der, så kommer der en bølge af oversættelser, og bølgen kulminerer, den kommer hele vejen fra midten af 80'erne og frem, og kulminerer i 1889 med 11 oversættelser, og 1890 med 12 oversatte værker, først og fremmest af Dostojevskij og Tolstoj. Et vigtigt aspekt er, nu citerer jeg fra Turgenev i Dansk Åndsliv af Fjord Jensen, citat, en slags deklassering af Turgenev, hvis psykologi i sammenligning med Dostojevskijsk forekom typiserende, og hvis poetiske forestillingsverden syntes lidt tam over for Tolstojs vælde. Dostojevskijs den sagtmodige, ligger hernede et sted, skal vifte med den. Den sagtmodige, en fantastisk fortælling, eller Krotkaja, som den er kendt for. Hvor blev den af? Det er sundt. Der var det. Nyoversat til dansk for nylig. Kendt under, altså den sagtmodige hedder den. Den er fra 1876, og den blev oversat til norsk i 1885. Det var et praktisk talt det samme som dansk. Det var et fælles nordisk bogmarked. Og på toppen af den var meget norskorienteret. Praktisk talt en dansk udgivelse, kan man sige, ikke også? Hvad enten Henrik von Toppe den har kendt denne fortælling, som Knut Hamsun regnede til de bedste af Dostojevskij eller ej, så er der slående slægtskaber mellem denne fortælling og Nattevagt. I plot. Plottet i den sagtmodige er, at en ældre forkrampet ægtemand med sin ufølsomme og uforståelige behandling af sin unge kone, driver han til selvmord, og samtidig forelsker han sig, samtidig med den forfærdelige proces, hvor han driver han stadig længere ud, forelsker han sig mere og mere i hende. Der er en fatal timing af to psykiske processer hos den unge kvinde, og så hos den her forkrampede hundelåner, som han er der. En fatal timing, som hos nogen, som er helt afskåret fra at forstå hinanden. En anden og lige så dyb parallelitet mellem Nattevagt og den sagtmodige, det er vægten på det tolkende, på at sandheden det er noget, som man finder i en personlig proces. Sandheden er subjektiv, som Kierkegaard også sagde. I den sagtmodige antager dette, altså det, at man skal tolke sig frem til sandheden, den ekstreme udsigelsesform, at hele historien er ægtemandens soliloquie, hans enetale, hans selverkendende monolog efter den unge kones død. Jeg vil ikke pt. Lade den i alle tilfælde relevante sammenligning erstatte af en sikker formodning om indflydelse om konkret relation. Men det er i hvert fald værd at undersøge. Derimod genoptager jeg som annonceret polyfonisporet, i det jeg støtter mig på den nævnte artikel. Bakhtins karakter. I nogle af de strøgne passager fra anden udgaven, altså dem, som var med i 1929 udgaven af Bakhtins bog Dostojevskij, som vi der ikke læser så meget russisk, kender som appendix i den gode amerikanske oversættelse, der kom i 1984. I altså den der første udgave af Bakhtins bog Dostojevskij. Der er der en meget interessant betragtning, der så udgangspunkt i en passage, hvor Dostojevskij protesterer mod at blive kaldt psykolog. Jeg er ikke psykolog, siger Dostojevskij. Citat, hvad Dostojevskij sagde. Det er ikke sandt. Jeg er ikke psykolog. Jeg er blot realist i en højere betydning. Det vil sige, at jeg portrætterer alle den menneskelige sjæls dybder. Bakhtin gør passagen til udgangspunkt for en afklaring af det intrikate forhold mellem realisme og romantik hos Dostojevskij. Citat. Den menneskelige sjæls dybder, eller det som de romantiske idealister mente med ånd i modsætning til sjæl,
bliver i Dostojevskijs værk emne for en objektiv, realistisk, nøgtern, prosaisk skildring. Dostojevskij er dybt og intimt forbundet med den europæiske romantik. Men det, som romantikeren nærmede sig indefra i kategorier af sit eget jeg, som han var besat af, nærmede Dostojevskij sig udefra, dog på en sådan måde, at denne objektive tilgang ikke så meget som med et komma reducerede romantikkens åndelige problematik eller omformede den til psykologi. Dostojevskij gjorde altså med andre ord op med romantikkens monologiske subjektivisme. Hos Dostojevskij kan personligheden kun udfoldes i en dialogisk interaktion mellem flere oplevende, tænkende og talende subjekter. Også selvom de muligvis ikke forstår hinanden. I denne dialogiske position ligger der et radikalt opgør med det monologisk subjektive i den romantisk idealistiske position, og med det monologisk objektiverende, tingsliggørende i den realistiske retning, hvor mennesker bare bliver illustrationer af idéer. Man kan sige, sagt positivt, forener Dostojevskijs menneskeskildring de bedste æstetiske bestræbelser i begge retninger. Realismens distance, nøgternhed, relativitet kompletteres med romantikkens ikke-tingsliggjorte menneskebillede, den sens for den åbne, uafsluttede personlighed. I det foregående har jeg søgt at vise, at det netop er det, Pontoppidan har gjort i Nattevagt. En nøgtern, antilyrisk udfoldelse af den radikale romantiske personlighedsforståelse. Forståelsen af personligheden som uafsluttet og åben, der foruden for den nye litteratur kom til at betyde så meget for psykoanalyse og eksistensfilosofi, som allerede nævnt. Og indblikket i menneskets indre dynamik bliver hos Pontoppidan jo forbundet med en ny måde at skildre historiske tideværve, ved at vise mennesker på grænsen mellem to epoker og overgangspunktet fra den ene til den anden. Men hertil kommer jo det ekstra raffinement, at fortællingen handler om den indre og ydre strid mellem en realistisk og en nyromantisk æstetik. I sjælden grad svarer fremstillingsformerne herved til selve fortællingens æstetiske og eksistentielle tematik. Og af samme grund kan jeg vanskeligt i hele den efterfølgende litteraturhistorie komme på noget høj- eller senromantisk værk, noget høj- eller senmodernistisk værk med en mere subtil form for metafiktiv selvreflektion, end man finder den i Nattevagt. Ja.